Det er altså herinde bag mig, at kong Frederiks og dronning Marys kronjuveler om et kort øjeblik bliver sat på tvangsauktion. Skal vi sælge Møsnet for 10.000 euro? Skylder du 10 millioner? Jeg skal fandme have nogle penge, hvis du skal se den snartok igen. 20 millioner euro. Det er så cirka halvdelen til hvem? Milo er forbryder nummer et, og vi er dusørjæger nummer et og to. Er I dusørjæger? Hvad så, tusser? To på en gang! Vi tager professionelt dusørjæger. Et kommer en fest! Fast! Jeg skal nakke, strenge! Okay, this is gonna be bloody. We need guns, knives, napalm. Release the big man. Jimmy Jensen. Hejsa. Du er dømt til samfundstjeneste i aflivning. Der er de fremmede. Udvis dem. Spasser. Det kan godt være, at vi er amatører. Men vi er verdens største amatører! Har du ikke arbejdet nede på centerpoppen? I biografen den 11. august. Miss og Horny. Kender du den?